Velkommen til Stock Group. Kom med indenfor. Stock Group er en moderne grossistforretning, der beskæftiger sig med salg til detailkæder i hele Europa. Vi tror på, ved at være forudseende, trendspottende og dygtige købmænd, at vi kan give vores kunder to ting. En succesoplevelse og en god fortjeneste. Hallo Peter, wie geht's dir? Wir haben neue spannende Produkte gekriegt. Please give me your invoice number, and I will check the invoice in our system. I indkøb der arbejder vi ambitiøst på at finde de nyeste trends. Ikke kun dem, der rører sig lige nu, men også hvad kommer til at være næste års bestseller, så vi hele tiden kan levere de nyeste succeser til vores kunder. Vi sørger for at sikre, at vores produkter lever op til de gældende lovkrav, så vi kan levere nogle forsvarlige produkter til vores kunder. Vi laver alt salgsmateriale og content til vores kunder, så når produkterne kommer ud i butikkerne, så kan de få den bedste start. For os er nemheden for vores kunder helt afgørende. Derfor har vi også bygget et system, hvor du som kunde har alle produkter tilgængelige. Her kan du nemt bestille, du kan følge dine ordre, du kan se dine fakturaer, og du kan hente alt salgsmateriale med få kliks. Det sparer dig for alt besværet og skaber et solidt fundament for fremtidig succes. Hos Stock Group skal vi ikke have varerne på lager i for lang tid. De skal ud på hylderne hos vores kunder, hvor de skaber værdi og indtjening. Når varen lander hos os, så arbejder vi hurtigt og effektivt, både i forhold til lageret og kvalitetssikring. Alt dette har vi systemer og processer, som underbygger og sikrer lynhurtig levering. Det skaber den bedste forudsætning for succes. Når det kommer til salg og after-sales service, så arbejder vi målrettet og supporterer vores kunder, både i ind- og udland. Det betyder helt konkret, at ved Stock Group, det planlægger vi kampagner med vores kunder, vi forecaster, vi kigger på salget sammen, for at understøtte og sikre hele tiden, at vi kan levere til en ønsket mængde, til en ønsket kampagne. Det gør vi især ved et tæt samarbejde på tværs af landegrænser for at skabe den her succes. Stock Group er vokset flot de seneste 7 år. Det er vi, fordi vi tager udgangspunkt i én ting. Vores kunders succes. Skal vi hjælpe dig?